Tak. Hvilken sang skal vi synge for dig? Den med instrumenterne. Hvilken instrumenter skal vi lære? Hvor mange må man vælge? 3. 3. Okay, trommer. Og guitar. Og det der Black Flight, ja. Okay. Sille har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Sille har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevel. Og hør nu her, hvordan vi trommevel. Lidt højere. Har han jo, og det er i dag. Sille har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle guitarspiller vil. Og hør nu her, hvordan vi guitarspiller vil. Hey! Sille har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Sille har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Hey! Sille har fødselsdag, og det er i dag. Sille har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe. Det er spur. Det er spur. Hurra! Hey! Nå, du ser rigtig ord.